8 dyr eller planter, hvis navn begynder med et udsagnsord i bydeform på 2 bogstaver, når udtalt, ordnet efter ordbredde, faldende orden. 1. Døvnælde. 2. Tissemyre. 3. Digesvale. 4. Sikajort. 5. Lavendel. 6. Selleri. 7. Tapir. 8. Gås. 3 dyr, der ender på ilde, ordnet efter grad af evne til at have lort på fødderne og samtidig holde øje med stjernerne, stigende orden. Sekundært efter evnen til at farve tøj rødt, faldende orden. 1. Cochenille. 2. Krokodille. 3. Gødningsbille. Bløde dyr med K, A og I på skala fra 00 til 10, stigende orden. 00. Skildpadde. 10. Kanin. Dyr med trippel B i navnet plus indbygget kogende våben. 1. Bombarderbille. Delvist sorte dyr med G i, ordnet efter næblængde plus graden af synlighed på fotografier, hvis taget i tæt, dyb, blød sne, faldende orden. 1. Pingvin. 2. Krage. 3. Sno. 6 flotte dyr med parvist H, B og H som begyndelsesbogstaver, plus U i navnet, ordnet efter ordbredde, faldende orden. 1. Hundestejle. 2. Hasselmus. 3. Blodhund. 4. Buksebi. 5. Hugorm. 6. Hølus. 2 sortgule dyr med i, ordnet efter grad af synlighed fra din døsigt sollune liggestol på terrassen, hvis de står i din havedam, plus primært antal striber stigende orden, sekundært antal ben faldende orden. 1. Bi. 2. Tiger. Delvist sorte dyr med i, ordnet efter næblængde, plus graden af synlighed på fotografier, hvis taget i tæt, dyb, blød sne, faldende orden. 1. Pingvin. 2. Giraf. 3. Bænkebider. Dyr med K og L i, der beskytter deres æg i reden, ordnet efter antal tænder plus antal ben plus grad af grønhed, stigende orden. 1. Rødkælk. 2. Krokodille. 3 cykelpunkteringspraktiske dyr med dobbelt PI, ordnet efter antal fødder med svømmehud, faldende orden. Sekundært efter mulighed for at få en helt ny slange, stigende orden. 1. Labrador. 2. Lappedykker. 3. Klapperslange. Sindige og stærkt private dyr med følehorn plus S og EI på skala 00 til 10, faldende orden. 10. Snegl. 00. Skildpadde. 3 fine vilde dyr på 3 bogstaver med UI, ordnet efter antal vinger, stigende orden. Sekundært ordnet efter antal ben, faldende orden. 1. Ulk. 2.
ulv, 3, due. Samme 3 fine vilde dyr på 3 bogstaver med U i. Nu 2 af dem med bogstaverne ombyttet, så det giver en lurvet direkte tarvelig ordre til 1 og 3 om, hvad de skal gøre mod 2. 1. Luk. 2. Ulv. 3. Ude. Pattedyr med U i navnet, ordnet efter længden af horn plus ordbredde, stigende orden. 1. Ulv. 2. Gnu. 3. Råbuk. 4. Næsehorn. Boligdyr med æ og knibtang på skala 00 til 10, stigende orden. 00. Væggelus. 10. Bænkebider. Danske dyr med å, ordnet i par efter ordbredde, stigende orden. Ål, då. Får, mår. Råge, måge. Blåmus, fåresvin. Tågespætte, lårbassebi. Trådneglesværmer, håndkantshare. Dyr med å i ordnet efter antal ben, faldende orden. 1. Ål. 2. Mår. 3. Råge. Dybsorte dyr med mange ben plus å i på skala 00 til 10, faldende orden. 10. Ål. 00. Råge. Del 2. Dagsplan, due, 16.11.00 til 16.14.00. Flyv direkte ind i rude. Sid mut på altan. Flyv væk igen. Dagsplan, egern, 05.45.00 til 20.44.00. Løb ned fra træ. Løb over vej. Løb op i træ. Dagsplan, stankelben, 15.15.02 til uendeligt. Duk frem fra intet. Flaks menneske i ansigtet. Dø. Dagsplan, stor edderkop, fra mørkets frembrud til daggry. Sekvens A, B, A, B, A, B. A. Tramp over vægge, klonk, klonk, klonk. B. Sid i hjørne og lur, spinde. Natplan, rev, 23.00.00 til 23.01.00. Løb over plænen i månelys. Æd en snegl. Løb igen.